2, 3. Hej! Nu skal vi lave noget ansigtsgymnastik. Og det skal vi, fordi vi skal lære vores ansigtsmuskler at kende, og vores mund og tunge. Og det skal vi bruge, når det er sådan, at vi skal tale og bruge sproget. Og den første øvelse, vi skal lave, det er, at vi skal åbne munden alt, hvad vi kan. Så det gør vi lige. Er alle med? Godt. Vi gør det lige lidt mere. Super. Den næste øvelse, vi skal lave, det er, at vi skal køre vores kæbe fra side til side. Så det prøver vi nu. Super godt. Den tredje øvelse, det er, at vi skal bruge vores tunge. Vi skal sige nogle kliklyde med tungen. Det prøver vi. Det lyder rigtig sjovt. Den sidste øvelse der er, at vi skal række tungen så langt ud, som vi overhovedet kan. Og det ved vi, at der er nogle af jer, som er rigtig gode til. Så nu gør vi det. Super flot. Okay, nu skal vi så i gang med en ny øvelse. Og vi skal gå sammen 2 og 2. Så det er mig og Katja. Det øvelsen går ud på, det er, at man skal spejle sig i hinanden. Så jeg starter ud med at lave nogle ansigtsgrimasser, og så skal Katja gøre præcis ligesom mig. Og så kan I så bytte bagefter. Skal vi prøve? Mm. Okay. Er du klar? Ja, jeg er klar. Det var det.